C'est fou. Hvad nåede du? Det er 434 eller sådan noget. Hva? Nøn. Åh. Ups. Der kommer Bob. Skal jeg prøve at se, hvor hurtigt vi kan? Bob er på køret. Ja, prøv lige. Prøv lige se, hvor hurtigt vi kan få Bob er på køret. Bare bliv bagved. Bliv hele tiden bagved Benja. Uanset hvad du gør, så skal du gøre det samme som Benja gør. Okay? Er klar? Ja. Okay, bare kør. Men ikke for hurtigt, fordi han kan ikke følge med, eller? Oh my god, jeg trykker den gang handy på, han kan ikke følge med. Sorry, jeg kigger bagud. Hold da på. Nu fyrer han bare op i mig. Oh my god. Læg bag mig. Åh, han skubber. Læg bare lige bag mig. Åh, shit, fly! Sorry. Fuck.